Okay. Okay. Hvorfor sidder jeg fast i en bil? Jeg sidder fast i en bil! Hold da. Hvad? Ja, gør det. Hvad så, guys? Kan de også godt høre mig? De kan godt høre dig. Okay. Er du klar til at vinde, Vicky? Ja, der er jeg sgu. Hvor er det? Bare der Hvordan er nu. det? Får nogle kills. Der er der hvad? Guys, vi er ikke så gode. Vi er ikke gode til Fortnite, men vi er fint nok så gode. Vi er fint nok gode til Fortnite. Ja. Der, okay, I bliver egen vores hold der i Diamond 2. Er det rigtigt, vi kan huske at like og subscribe? Ja, subscribe. Yes. Jeg kan subscribe. Så vil vi blive rigtig glade. Victor her, han startede Fortnite i sådan... Hvornår? Hvad for en Ikke så channel? langt. Jeg startede i den der med de der Only-masker der, den der for et år siden cirka. Et år siden? Sidste år i januar startede det. Jeg har næsten ikke spillet noget. Han er rigtig god, han er på mit niveau. Jeg er lidt bedre end ham. Ja. Du er lidt bedre end mig. Jeg er stadig på dit Og vi niveau. begge spiller på... Han spiller på Berber, og jeg spiller på PC. Ja. Jeg får snart råd til en normal computer. Vi har den samme. Har vi ikke? Ja. Jo, vi har den samme, keyboard. Den hedder Razer Hansen. Vi er i gang med at købe den. Det koster den... Det er det ikke rigtigt. Den koster noget med 1.200. Ja, det tror jeg. Den koster noget med 1.000, da jeg købte den. Eller fik den i julegave. Og bare så på det, vi er danske. Ja, vi er danskere. Det er derfor, vi snakker dansk. Så hvis der er nogen fra Kina, Grønland, der kan forstå, så er det rundt af danskere. De kan nok ikke forstå, hvis jeg siger det, men det er ret lige meget. Mig og Victor Zombie, det er at være i FNCS, når vi er 13 år. Og, Ja, det prøver vi i hvert fald, men det bliver nok lidt og svært. få 1 million subscribers. Det var strøm. Mm. Så derfor vil vi være rigtig glade, hvis I gør noget og subscribe. Ja. Vi Det går var i samme faktisk klasse, virkelig bare så I ved det. Mm. Jeg kalder Victor for Vicky, men I må godt kalde ham Victor eller hvad I vil. Ja, bare hvad I vil. Vi skal jo ikke fortælle, hvad vi hedder i virkeligheden sådan. Vi skal jo ikke fortælle, hvad vi rigtig hedder. Jeg hedder Ibrahim, som I kan se på min username, og Victor hedder Victor. Ja, Victor hedder Victor, det er godt i. Det sagde de. Så. Og han er fandme høj. Ej. Jeg kun... Jeg er 1,45,5 eller 1,46. Hallo guys. Hallo. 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 Da. Man må ikke bande, husk det. Høj. Ja, men man skal stadigvæk bande. Bare lige husk det. Husk det, Så kommer børn. YouTube efter os. Husk det, børn eller voksne eller Det er sgu teenager. ikke. Ja. Eller 90-årig dreng eller mand eller... Fuck, jeg er dårligt talt i dag. Hvad sagde du lige? Ja, sorry, buddy. Det gemmer mig. I fik klippet det lige ud af videoen. Klippet det lige ud. I fik klippet det ud af videoen. Nej. Jo, du er... Jeg kan ikke nå at edit videoen. Ram 30. Du skal ikke sætte det nu. Fuck, jeg er dårlig. Hey, hvad sagde du lige? Ja, sorry. Jeg skal nok være. Hey, hvor er du? Og nu tror jeg, at det er Fik en. Har du den? Godt. Ja, Ja, det er noget. fik ham. Godt. Du stjæler alle dine kills i dag. Din yndlingsskøn. Tak. Lækkert. En gang var mig og Vicky i en kamp med hvem der kunne få mest subscribers. Ja, men så begyndte vi bare at lave video. Så er vi bare begyndt at lave videoer sammen. Ja, det begyndte vi i dag faktisk. Ja, det er faktisk vores første video på vores nye Det var vores kanal. første video på den her kanal. Flamen_IB_gaming.
kalder de mig Bibi. Fordi jeg Ja. Skal for mig Vigis. Eller vegetar. familie. Men jeg er ikke vegetar. Nej, jeg kalder mest og vegetar. Ja, vegetarburger. For det meste. Hvad skal du faktisk skal være- spise i dag? Ja, mig. Jeg skal have tomatsuppe, tror jeg. Hvem ellers? Men hvor er de? Hvor er de? Er de seriøst? Bro, den er nu stor! Adams! Fuck, man. Er vi allerede inde? What the hell? I hvad? Er vi allerede 5 minutter inde i videoen? Oh, damn! Ja. Og guys, vi er begyndt at... Ja. Det gjorde vi ikke i går med at spille, og jeg er allerede sådan en klattig, og det kommer ikke dig. Nej, jo, vi gjorde det i går, men så kunne vi også. Ja, så spillede vi cirka 2 games, og så er vi bare grindet i dag. Så siden klokken 8, så spillede vi Roblox. Fuck, jeg skal bare ind. Fortnite Jeg har 2 HP. Guys, Er der ikke en maskine, eller er der en maskine? jeg får det egentlig. Kom lige med. Sådan der. Yes, der var en maskine. Fuck, jeg hedder. Bro, stop for mig! Er der flere? Hey! Hvad er det? Hvad så det? Kan du ikke lide den der, vi spiller mod? Nej, det er jo lidt klamme, mand. Og drenge, vi vil bare med noget, eller piger. Vi vil bare med drille folk i skolerne. Ja, seriøst. Godt. Vi burde drille Nej, en gang. ikke. Ikke gør det, ikke gør det. Vi burde drille en gang med den tid. Jeg kan også se vores andre kanaler ud. Jeg har også en kanal, der hedder Flame Underscore. Bare ignorer. Ja. I Bare dårligt. kan også tjekke vores andre kanaler ud. Jeg har en, der hedder Flame Underscore LBL. Jeg har en, der hedder... Jeg har faktisk mange. Ja, du har. Det har du faktisk. Hvorfor har du så mange? Så jeg har faktisk over Uploader du 100 det? subscribers i alt. Ja, det har du. Jeg har også snart over 100. Og drenge, ikke give op på Fortnite. Det kommer til at være rigtig Nej, sjovt. ikke jo. Ja. Shit! Lad være med at springe den der lige i hovedet på mig. Så vil jeg også springe den her. Shit! Shit! Det der skal jeg gøre på hinanden ude i skolen. Kan jeg godt mærke. Det skal man sgu ikke gøre. Så er man lidt kugt, hvis man ikke skynder sig. Vi kommer godt i færden. Det er kun ham her, jeg leger med i skolen. Ja, faktisk. Og drenge, Vi laver hvad ikke rigtig klasse vi går i, og hvor mange... Nej, ikke går på NO. Nej, vi siger sgu da ikke, hvor vi går i. Vi siger sgu da ikke, hvor vi går. Det er det dumt. Nej, hvad klasse vi går i. Åh, shit. Høj, du Jeg klamme. er på det. Okay. Hey, hvad så, Vicky? Hvad så? Ej. Vores team er ikke noget godt lootout, så det kan jeg ikke lide. Så vinder vi. Oh my god! Hvad er det? Og drenge, vi begge har det lige værelse. Ja, meget lige værd. Du får snart et stort lidt, jo. Du får snart et stort, jeg bruger, du skal jo flytte. Ja. Det er hvor vi kører, eller hvor jeg skal køre. Ja. Ups. Er du klar til at amber alle? Shield, bra. I needed some pussy poppin'. Høj, Mr. Savage, det er bare mærkeligt, du er. Hvad er det? Der til den her balleværm. Balleværm. Nej, det er virkelig Peterbot eller Mr. Savage. Ja, faktisk. Eller Puka. Eller hvad?
Han var brandvarm i 20. Det kan jeg godt huske. Hvor Den kvitte Fortnite på et vi var jo tidspunkt. kun varm. Der var en rigtig varm. Mm. Og dreng, glæder I eller piger? Og man glæder Glæder mig også til ret god fat. eventet. Fortnite. Vicky, hvis du kan spille eventet, ikke? Mm. Så måske laver vi. Måske. Det kommer an på, hvad klokken er. Ja. Men vi kommer ikke til at optage så meget Roblox, men vi synes, det er ret kedeligt. Nej, Roblox er kedeligt. Især når de har Ja, gjort det der, hvor man ikke kan chatte med nogen. Ja. Jeg var bare ikke rigtig, ja. Det er ret irriterende. Hvor min næse er tør. Min også. Jeg overvejer at tage noget drik. Det gør jeg ikke, men lige sidder lige i game, jo. Jeg har lige lyst til at tage Ice Tea. Jeg elsker Ice Tea. Ice tea. Ram. 27 to gange. Kan I bedst lide hot wings eller chicken nuggets? Ja, faktisk. Jeg vil have Wow. Du har det. Godt i godt. Det Det kom. Han ser altså, at jeg skal grave over det. Hvad? Nå, det var den. Jeg troede, det var en Mefik eller noget. Det tror jeg også seriøst. De vil have en shotgun til dig. Jeg har det prøvet. Nu tager du det. Folk, der er mange Der må mand. jeg Folk. Fuck de kamp deroppe. Fuck de kamp. Død. Tag nu ordentligt dine arter. Gå under min nye yndlingssager. Gå under min nye yndlingssager. Ja! Vi er på stille. Ja, cool. Hvad vil I spille efter? Skal vi bare stadig spille rank reload? Jeg tænker ikke, vi hopper ind i noget andet, vel? Jeg synes bare stadig, vi skal skyde med rank. Hvad vil video, vi skal lave næste gang? Kommer vi en mini-tak? 2 minis, kan lige nå det? Tak. Har du en bomber på en nytår, eller hvad? Brother. Vi hader Han hedder. og vi er som ved alt. Jeg er død. Du, GG. dræbte en. Ja, det er bare et GG game. Jeg dør. Vi ses. Vicky. Nej, vi ses. Ej, Banana milkshake. lad være. Sig, Du. Du. Ah! I know you want to cry all night. Ja, Vicky, jeg tror du. Det er jeg. Jeg håber, Simon har det her. Ja. Okay. Bare så på vores slager stopper lige om lidt. Hvorfor siger du det? Det er ikke lige meget. Jeg tror også, at de er lidt ligeglade med det. Ja. Hvis der er så overhovedet er nogen, der gider se vores kedelige Jeg ved videoer, godt, hvis det at er de kan kedelige. ligeglade med Hvad? vinterferie. Det er faktisk vinterferie, det er ordentligt kedeligt. Bare sommerferie. Sommeren er det bedste. Jeg gider ikke snake. Det er så irriterende, når man skal spille fodbold. Jeg hader bare sneen. Og så er det koldt, når man skal ud til svømning. Det skal jeg i hvert fald. Jeg konkurrencesvømmer. Jeg elsker Stadig i min svømmehoodie. Sommer eller vinter? Eller efterår? Okay, vores team er fin. Jeg tror bare, han bruger stemmelatte. Jeg tror jeg også. Hvorfor har han hans fingre fremme? Jeg skal på gun. Jeg føler, der begynder at være mange, der bruger stemmelatte. Faktisk. Ja, og Silverboat. Du kan godt vente på kan du ikke. Nej, han kunne ikke. Han kunne ikke. Lad mig lige se min rank. Ja. Og så tænker jeg, at vi hopper ind i et nyt game efter. Så kan vi lige se, om vi vinder et til. Eller et til. Okay, så vi tænder vi. Tænder. Vi skal bare lige varme op. Vi er ikke varmet op.
Hvad skal vi varme op med? Jeg kan ikke bare spille det her i. Det er jo. Ja, bare Rank Reload. Okay, vent, jeg skal bare lige have min dyne. Okay, du skal have din dyne. Du spiller altså ikke på Playstation. Du spiller ikke på Playstation. Du sidder ikke på en stol. Man sidder hvis man spiller Playstation, så sidder man i sin seng. Hvis man spiller på computer, sidder man på en stol. Det må de være enige om. Det er rigtigt at sige. Nej, man må godt have når man sidder på en stol, okay? Det er ikke dit problem. Det går kliks Det er også. bare dumt. Det går kliks. kliks også. Slap nu af. Så du tror, at når du tager en dyne, så Ibi, når du tager en dyne, så bliver du bedre end kliks. Fuck min ryg. Det gør det. Jeg har det koldt. Tag nu ordentligt, din Adam. Okay, Ibi, du vil banen. Ja. Ja. Jeg skal snart have mit headset. Guys, skriv jeres navn i Fortnite-navn i chatten. Ja. Eller hvad? Så er der vi her. Vi er der, ja. Gør det, ja. Og måske få en lille gave, hvis I er heldige. Måske, ja. Hvis vi får lov til at købe B-box eller ro, eller hvad? Måske kan jeg også godt få lov til at være med i en video på et tidspunkt. Det mener man ikke, men så skal vi nok lige blive lidt populære. I hvert fald. Jeg tror, vi har... Vi kommer også til at vise jer vores settings og vores... Ja. Jeg tror ikke, de vil have mine settings. Jeg tror heller, de vil have dine settings, faktisk. Vi kommer også til at høre det setups. Vores setups. Han er faktisk. Siger du? Mit er ikke rigtig godt. Jeg har en gaming mus, gaming tastatur, sådan et arbejdsheadset. Så har jeg en bærbar. Så har jeg bærbar. Mit headset det er så godt. Han spiller på bærbar. Tænk hvor god han er. På bærbar er jeg faktisk godt lide. Ibi han er kun lidt bedre end mig. Vi kan også kalde mig Ibi Ods, hvis du vil. Jeg var Ibi Ods, så bare. Du har også en kaldt for Ibi Ods. Banana shit. Vi skal altid lande der, jeg er ligeglad om kører. Ikke deroppe, vi skal lande på badebroen eller hvad det er. Og så går jeg glemte også lige at sige, Judas, hvis du ser den video, jeg har din musemåtte. Så ja, det vil jeg bare lige sige. Jeg tror, jeg kan se vores video. Peter, hvis du ser det, har jeg din mus, den mus du bruger. Ja. Tror du, Peter var kommet til det her? Nej, det tror jeg sagde. Jeg ser overhovedet. Vicky? Hvad? Går du ikke til guitar? Jo, jeg går til guitar. Og så går jeg til guitar svømning. Hvad dag går du til? Til guitar, der går jeg guitar om mandag. Mandag? Ja. Det er heldigvis ikke så lang tid. Det er bare 25 minutter, jeg skal være til guitar og spille. Jeg er på tirsdagen. Hvis der er noget sådan noget shit. Jeg er lige flyttet til tirsdagen. Fedt. Der er til svømning. Jeg skal være til svømning, og så... Jeg har også til fodbold, jeg har ikke glemt dig. Og så torsdag er jeg også til svømning, og så også om søndagen. Og skriv i kommentarerne, hvor de går til. Ja. Hvis I ikke går til nogen sport, så bare skriv, hvad I laver i jeres fritid. Bare derhjemme. Eller spiller Fortnite. Eller nogle games. Ja, faktisk. Spiller Fortnite. Hvad spiller I for eksempel? Hvad spiller I? Ja. Det kan være, at vi skal prøve at spille det, som folk skriver ned i kommentarfeltet. Skal vi ikke det på et tidspunkt? I en video? Jo, det kan vi faktisk godt. Det kan lave sådan et part 1, 2, 3, 4, og så ind til 10. Så kan vi jo lave. 10 heldige kommentarer. Eller personer. Skal vi sige det? Det er faktisk godt, ja. Og bare så... Jeg håber, at der kommer nok kommentarer til det, at vi kan lave det. Please giv mig en joker. Jeg får ikke brug for en joker. Ja! Han har 2 jumpguns. Og jeg tror, jeg tager ikke jumpgun. Jeg har fået min nye aimbot der. Og guys er I glade, fordi at nogle af de gode så kommer tilbage i video. I video, hvis I ikke har set det,
Så er de gamle kommet tilbage. Okay, jeg kalder dem for gamle. Jeg kalder dem for gamle, og jeg har spillet en gang i den sæson. Vil I gerne blive bedre og så spille 1v1s mod nogle gode personer? Eller nogle venner? Og så spille reload lige efter det. Det er det, vi har været. Ja. Og så grind med rank. Okay, ham er god, ham er god. Jeg har ikke nogen shotgun, jeg tror jeg kunne. Jeg har holdt shotgun. Ja. Men så tror jeg kunne. Shotgun. Ja, Rambo. Okay. Venlig, Vicky, jeg muter mig lige først. Okay. Kom ind i mit værelse. Jeg er gammel lavet en video. Venlig, jeg er tilbage. What the hell? Hvad skete der? Hvad? Lytter du lige nu? Fordi jeg er lige i gang med at snakke med serien i. Det skal ikke være afbrudt, mens jeg er i gang med en samtale. Jeg håber, om fanden man kan høre mig lige nu. Simon er ikke så god lige nu. Jeg står der egentlig bare camper, det kan jeg også godt forstå. Han er jo alene. I viser 3 for vores hold, der er Diamond. Har du set det? Ja, det kan jeg godt se. Jeg har ikke. Ja, det er først nu, jeg har lagt mærke til det. Fuck. Ja! Vi rykker ondt. For helvede. Jeg må ikke bande. Shut up. Husk det derude, ikke aldrig bande. Ibi, nej. Du skal stoppe bande som mute. Okay, fint. Ellers bliver vores YouTube-kanal slettet. Aldrig op. Det var Nu godt. siger du, Bare tag det ud. Bare tag det ud. så vil du tage nu ud. Eller tag, ja, okay. Ikke gå, buddy. Buddy. Fordi. Jeg forstår, hvorfor fanden jeg synes, det er godt. Pasta. Hvorfor bare der din? Okay, jeg er derude. Skriv i kommentarerne, hvis I stadig spiller sted på det her. Og vi synes, det er kedeligt. Så er det kedeligt. Det er blevet kedeligt. Jeg kommer til at spille Roblox, fordi jeg skulle gerne 2 komme ud. Gør det? Nej, jeg har ikke glemt det. What? Hey nu, din Adam! kan ikke komme ind. Din Adam! Man burde jo ikke bande. Og du ikke glemt, hvad vi sidder og optager. En video. Jo, det er ikke en. Jo, jeg ved godt, jo, der ikke er et bandeord, Ibi. Det er en alien for en film, for en seriefilm, eller hvad man kalder det. Der hedder Star Wars. Hvorfor er vores team markeret lige dig? Jeg ved Jeg kommer. Og bare så på det, hvis der er nogen, der kommer ind i min værelse, og vi taler noget andet på, så er det bare min far eller min mor, eller min søster. Nej, de tæt der. Ja. Bare så jeg ved det. Jeg tænker, at det er faktisk, skal vi så slutte videoen af. Når det her game færdigt, skal vi så slutte videoen af. Hvor jeg så kommer jeg til at spille lidt mere efter. Tænker jeg. Hvad? Så kommer jeg nok ikke til at spille med. Ja. Jeg tror, jeg skal slukke det. Jeg tror også, jeg slukker efter det her. Bare så jeg ved det. Jeg tror, du elsker din hammer. Hvad?
Jeg tror, du elsker din hammer. Ja, det har jeg også en hammer. Nå, hvilken farve? Blå? Nå, en grøn. Nå, så droppede jeg så sådan en grøn. Ja, det der, jeg havde 2. Hvad er det for en lyd? Helt lige. Så grave. Jeg er sulten lige nu. Jeg vil godt trænge til en hamburger eller 2. Jeg er tilbage. 100 edits. Tilbage, vi er tilbage. Vi er tilbage! Hvad er det? Det ved jeg ikke, men jeg ved bare, det mærkeligste, jeg har hørt nogen sige, det er Evil Mama. Hvordan? Hvad? Vi håber, der det får sådan en million visninger eller noget. Jeg tror, jeg sad ikke lige. I er vores første video. Mange abonnenter har vores kanal indtil videre. 4. 4. Det er min, Jeg håber, det kommer jeg har min kanal om. Ja, det er min kanal. Og husk at se min shorts. Bare så I ved. Husk. Ja, ret godt. Ja. Også tjek min kanal ud. Husk det, jeg ved ikke, om man skal sige hashtag reklame. Jeg tror, man skal sige hashtag reklame. Ja, min kanal Flamin_LBJ. Jeg laver måske sådan en ny gaming-kanal. Ja, men det kommer først om nogle måneder. Du kan også være med, men det er mest min. Ja. Det var aimbot. Ej. Min aimbot er on. Just kidding. Bro er low. Man kan se det low. Man kan se ham. Man kan dufte low. Man kan dufte det. Ham der, han er low-væger. Jeg kan se på ham. Jeg ser ikke ham her, men en anden. Han er low-væger. Jeg har næsten. Wow. Han går bag sig, hva'? Det er en relativ. Nej! Jeg vil lige ved. Ja. Jeg vil dig med 20 hot pump. Okay. Det er lort. Nå, han er bare stille der. Nå, men guys. Tak fordi I så med. Husk at like og subscribe. Vi ses næste video.